for musikken. Okay. Så forældre, er I klar til et nummer? Hvad siger forældrene til det? Ja, vi er. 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 Børn, er I klar? Okay, så spiller vi et nummer. Okay, så spiller vi et nummer. Okay, så spiller vi et nummer. Jamen, skal vi så ikke bare gøre det? Så er det jeg. Yes. Og lige lidt flere knopper. Så er det jeg. Kan skal have pels. Så er det ja. Ja. Mere pels skal jeg spiller med. Så er det ja. Nu er du for på dig nu, siger jeg. Løb væk. Snorhår. Snorhår. 1, 2, 3. Kattepels. Nu. 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg må gerne få lidt mere kattepels her. Jeg er et bord, og jeg har en hemmelighed, jeg gerne vil fortælle jer. Når timen slutter, er jeg den, der slutter. Ind i musiklokalet, hvor jeg jammer med mine nye venner, keyboard og bass. Vi spiller musik sammen, vi har startet et skoleband, og vi giver mega gas. For jeg er ikke bare et bord, jeg er et skolebord. Jeg er et ord, der bor et beat i mig, så giv mig bare nogle gang, hvis du kan lide mig. Jeg er skole, hvor jeg keder magasiner. Jeg skulle ikke få lidt vis på vores dansk-timer. For med bordet fanger ordet, der rimer med vis, der limer dem sammen. Giv mig 2 albuer i bordpladen. Giv mig hovedet i håndfladen. 1, 2, 3, bang. Nu, bang. I klar. Klar. Yes. Jeg er et bord, og jeg er her, så vi begge to kan lære. Selv i de timer, der føles ekstra svære. Tro mig, der er ikke noget, jeg ikke kan bære. Så luk dine øjne, øjeblikker. Hvil dine albuer på mig. Uanset hvad, så synes jeg, det er sejt. Og sammen gør vi timen til en leg. Giv mig 1, giv mig 1, giv mig 3. Okay, det er faktisk sådan til den her koncert, der må man også gerne lige varme forældrene.